you never try, you'll never know just what you were. Holdet har kun eksisteret i et år. Sidste sæson var ikke noget at skrive hjem om, men i år har allerede budt på gode resultater, og i dag deltog holdet så i det 195 km lange cykelløb rundt om Horsens. Vi er kun et lille DCU-hold, så for lov at blive udtaget sådan noget, det er rigtig stort. Røde løber ud for ham her. Ja, det kunne de jo godt. Ja. Og det er kongeligt, det han laver det der. Det er det virkelig. Det er ligegyldigt, hvem af os, der har gjort det, fordi vi er et hold, og vi kører for hinanden. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you.